God dag og velkommen til Wine Factory Video. I dag skal vi prøve noget nyt. Vi skal prøve slovensk vin. Woo! I dag skal vi prøve noget hvid. Det er Riesling. Var det ikke det? Jo, det var det. Over 2009. Vi ser jo ikke vanvittigt meget slovensk vin herhjemme. Det skyldes til dels, at mange af de her vingårde, de blev forladt under den kolde krig. Det tager noget tid at starte nogle op igen. Det tager noget tid at plante druer eller vinstokke. Så vinproduktionen tager selvfølgelig tid. Dernæst så er det måske heller ikke Slovenien, der ligefrem klinger så godt. Riesling er jo især kendt fra Mosel og Tyskland. Østrig også, hvis vi skal være lidt fine på den. Mm. Alsace også. Alsace. Ja, helt korrekt. Altså man kan sige, Østeuropa generelt, nu er det selvfølgelig meget at korte det hele Østeuropa over i én kamp, men det kan man godt gøre lidt, fordi at Østeuropa ser man ikke så meget i Danmark også. Man ser ikke så meget i det vestlige Europa. Men man kan sige sig selv, at Østeuropa er så stort, det må være potentiale til en masse gode vinområder jo. For hvor skulle Østeuropa være dårligere end Vesteuropa, når det kommer til det punkt? Så, Og lægge oveni, at det her det fra nordlige Slovenien, det ligger ikke vanvittigt langt væk fra Østrig. Nej, hverken Østrig-Kroatien ja, oppe i det hjørne af Schweiz. Så måske ikke rigtig derfra, jeg vil købe. Nej, men man kan sige, at Østeuropa er kæmpestort, og der er selvfølgelig masser af områder, der har potentiale til at blive store vinområder. Historien er bare ikke med dem, som Mark var inde på til at starte med. Men vi har noget her, som slovensk, Varus, Vineyards og Riesling, som vi er inde på. Det er mestre druer, og det er til at forstå etiketten, som mange andre østeuropæiske vine. Så nogle gange så er det fuldstændig umuligt at forstå etiketten. Jeg var selv personligt til en serbisk smagning på NIMP for nylig, eller for måneder siden. Og det var, for at sige det vildt, forfærdeligt. Men vi håber på, at det bliver en bedre overraskelse, vi er her i dag. En ting, hvorfor skal vi overhovedet kigge efter de her østeuropæiske vine? Og det er jo selvfølgelig fordi, at vi kan være heldige, hvis det er godt, så får vi garanteret også en vin til lavere pris, end vi får i Tyskland. Altså fordi, det er bare ikke de samme omkostninger, vi betaler har. Ikke, og vi betaler ikke for den navn, som vi gør i Vesteuropa. Der betaler vi hurtigt, for der står et eller andet bestemt område på, og så betaler vi en masse penge for det navn. Det gør man ikke der. Det er ikke så kendt på verdensplan, det er ikke så kendt i Vestlige Europa bare. Så lad os kaste os ud i det. Riesling 2009 fra Slovenien. Det er ikke noget, jeg har smagt før, så jeg glæder mig til at få det. Det er igen en vin, vi har fået tilsendt fra Wine.dk. Og den står til 99 kroner i udsalg. Altså en flot Riesling-duft. Meget elegant, ikke? Typisk Riesling-duft. Uden det typiske diesel, benzin over det. Det er mere poleret, lidt kandiseret frugt næsten. Men om man heller ikke så sødt, som det kan være, vel? Der er stadig stringent over det. Så vil jeg sige, to ord, eller så tre ord. Det smager godt. Altså, det er ikke noget, der gør nogen betræder overhovedet. Man skal ikke være bange for at købe noget vin fra Slovenien på. Jeg vil sige, jeg har prøvet den en gang før, og det overrasker mig dengang, og det overrasker mig nu. Det er pissegodt, synes jeg. Jeg kunne godt lige bruge et par grader mere, så man virkelig kunne få den her Riesling kraft og saft ud af det. Ja. For den er lidt lukket lige nu med temperaturen. Det er lidt ærgerligt, fordi det virker som om, der virkelig er potentiale i den. Den er lige kølet nok. Nu har jeg så prøvet den før, og det trækker lidt på. Og den her, den får de ting. Den er velpoleret, den er godt håndværk igen, altså det er godt lavet. Ja. Det er, man kan mærke, det er ordentlig vin, det er kvalitet bag det der er i flasken, ikke? Og spændende, vil jeg sige. Ja. Hvad, skal vi smide nogle penge på den sammen? Jeg smager lige en gang mere, så smider jeg nogle penge på. Det er faktisk godt rimelig højt i forhold til til sådan standarden måske, altså den kan godt slutte 80'erne, for jeg synes det er god Riesling. Det er vellavet, som jeg sagde, og 8,8-8,9. Ja, jeg ligger faktisk sammen til. Altså 89 pakkerpoint. Fordi der er den her balance i, som jeg rigtig godt kan lide i Riesling. Der er en rød tråd gennem det, hvis man lige skal begrunde hvorfor, at vi giver de point, som vi gør. Det er det, og det er virkelig flot håndværk. Og det er vigtigt, at det er der. Hvis vi lige skal trække priserne over, så synes jeg, du får ekstremt meget god hvidvin her på 99 kroner. Så ja. Det er en man skal ikke
skræmmes væk, bare fordi der står et østeuropæisk land på, i hvert fald ikke Slovenien, hvis de laver hvidvin, og det kommer fra Varus, så skal man ikke skræmmes væk. Alt andet kan måske godt, men jamen, den her... Jeg glæder mig til, og det tror jeg inden for næste par år, at vi kommer til at se meget mere vin fra Slovenien osv., og det glæder jeg mig til. Rumænien har også potentiale for at lave noget, sådan noget godt. Altså man kan se lidt på breddegraden, de ligger på, ikke? Og altså, der burde kunne være, altså, være mulighed for at, at lave noget god vin. Ja. Så... Så siger du det? Ja, skål. Skål.